stadigvæk ligger i bilen, så tror jeg godt. Hey! Ja, så kom du, mand! Har du ikke spillet for i dag? Altså, du er ikke hjemme? Hvor er Jakobs mor hen? Vi står ved orange scene. Vi står lige og får en lille øl og en smager. Men vi skal op på orange scene lige om lidt. Vi er lige blevet varmet op af... Vi er lige blevet varmet op af... Hvad var det? Queens of the Stone Age? Ja, det er den Lord Band, vi ved ikke om det er. Den orange scene, du kan se, den er derovre med de store orange tæt, som du kender. Er det ikke Hopborgen, det der? Det var altså det, der skete. Det er fra 2 uger siden. Sidste 2 uger siden. Det er helt meget godt, vil jeg sige. Do what they told ya. Now you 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 do what they told ya. No, they died. Vi skal hoppe op, Vi skal hoppe op nu. Wow, det er mig på mig. Wow. Skal jeg prøve? Nej, jeg synes bare, du skal stå der. Nej. Så lige det, Jacob. Jeg kom til at lægge mig på et barn. Så står vi her igen. Situationen er følgende. Hvordan har vores sanger det indtil videre? Ja, jeg har det meget godt. Jeg er ikke, der er ikke nogen betongulv i nærheden, så jeg tror, jeg føler mig ret sikker her på matriklen, så at sige. Hvad hvis vil du have flere øl? Ja, jeg tror, at jeg kan have en enkelt øl mere. Men, en? Ja, en. Eller to? Ej, så tror jeg, vi skubber den. Måske. Hvor har du den erfaring fra? Jamen, vi har jo et... Ej, jeg vil da godt erkende, det måske...
Måske er grænsen ved sådan 4-5 øl i stedet for. Så længe der ikke er nogen drinks, der kommer på bordet, så tror jeg godt, jeg kan håndtere det. Du skal ikke have den der stærke blanding, eller den der orange tonic water. Nej, hvis den stadigvæk ligger i bilen, så tror jeg godt, jeg kunne finde på at tage det. Men det Hvad var der i den? For 4 gang. ja, det ved jeg ikke. Morfin eller sådan et eller andet. Men fuck er han? Vi laver lige en interview, og så kommer der og ødelægger det. Vi står her med bassisten af Askepik. Ja, vi skal bare lige vide, hvad fanden laver du her? Har du ikke spillet for i dag? Altså, skal du ikke hjem? Hvor er Jakobs mor hen? Yes, tak for interview i dag. Vi skal lige... Jeg elsker at hoppe over og lande på små børn. Kom og have en pøls. Ja, men vi skal lige... Vi har lige interview med Askepik. Hey, er det ikke jer, der spillede i aften? Vi prøver lige at interviewe guitaristen i stedet for. Ja. Benjamin, han har det ikke godt, og det ved du også godt, okay? Må vi godt interviewe jer lige? Hey! Jeg er ikke færdig. Er du okay? Jeg fik dit spyt i øjet, og det var ikke så lækkert. De andre, de stod der og mimede. Det var faktisk på playback, det hele. Men jeg gav den gas. Det hele var på playback. Det hele var på playback. Det hele var på playback. Nej, det er ikke så godt lige nu. Okay, fint nok. Altså, det gik faktisk okay. Jeg vil sige, altså basically, lyden var fin nok. Altså, jeg tror, den var rigtig god derude i verden, men op på scenen, den handlede lidt, men det er fucking svært at lave det 100%. Og så ear-rapede mikrofonerne sådan hver anden sekund. Men udover det, Anders dengang med Slip It On op, sådan, hun gik rent faktisk væk fra ham, og så var der sådan ham, der sådan greb hende i skjorten. Men vi så det ikke på kamera, men jeg kunne også se det. Jakob, hvor meget har du spillet i dag? 4 timer. 4 timer. Er du klar til et nummer? Hvad ville du have gjort, hvis du råbte ekstra nummer efter de 3 ekstra numre, vi havde? Jeg er ved at være godt træt af det her lortmusik. Jeg gider ikke spille en sang mere. Jeg rører ikke min trommer igen. Det kan godt love dig. Det er min bedste ven, det her. Der er rød lys. Vi er efterhånden kommet til Asseballe Brandstation, ejet af Kim, a.k.a. Liv. Hvad? Af Emmas onkel, som er Kim. Og det er meget fedt, fordi der var nogle typer der i Asseballe Byfest, der var klar på noget, som vi ikke var klar på. Er det ikke rigtigt? Jeg vil sige det sådan, at... Tak. Så vi stiller over til... Hvad har du at sige om det? Ja, så kom du, mand! Godt, vi stiller over til nogen, der kan snakke. Ja, altså... Jeg synes godt nok, at det var nogle hårde typer. Så jeg synes bare, at vi blev vildt og sådan voldsomt overmandet og harassed af nogle folk, der havde tænkt sig at slås. Men vi gad ikke slås. Er det en god sang? Nej. Hold da kæft. Let's go, klar. Vi skal spille noget fucking ting, a.k.a. noget sådan noget Street Fighter-agtigt, hvor du sådan en mod en, hvor du slås. Og det er selvfølgelig mig, der vinder, men Phil ved det ikke endnu, så han prøver ivrigt at eksistere. Hvordan gør man? Hvor blev dit liv af, mand? Hvor blev dit liv af? Shababs! Fuck, det var nemt det der, mand. Fuck, det var nemt. Der har vi de andre bandmedlemmer.
Okay. Jeg tyskede lige Philip Skovman selv i Tekken 3 på den der arcade-maskine. Nej, hvor vi... Hvad laver han? Hvad var det der? Det ved jeg heller ikke, men det var... Prøv lige at fuck af, ikke? Prøv lige at fuck af, ikke? Fibbe! Hold nu, man. Vi trækker til det tørre.